tænker nok, wow Kasper, du er tidligt op, det er da godt nok mørkt. Næ. Klokken den er 5, lidt over 5. Og jeg har ikke fået filmet noget i dag, fordi jeg bare har ligget og haft det så fucking dårligt, mand. Jeg har virkelig bare haft ingen energi, ondt i hovedet og egentlig bare haft det skidt, Mads. Jeg tænker I nok, nå Kasper, men så skal du vel et eller andet spændende nu. Hvad fanden tror I selv, mand? Det skal da min vlog. Det er jo aldrig en skide. Ej, vi skal i hvert fald hjem til min mor nu, fordi jeg har noget creme derhjemme, som jeg ikke har fået med af en eller anden fucking dum grund. Og den, altså med min tørre hud og sådan noget, og sådan noget, det er ikke særlig spændende at snakke om, men jeg skal i hvert fald hjem og få noget af den på, fordi min hud er ved at gå rimelig meget amok nu. Jeg får sådan nogle, bare lige kort, det er ikke fordi det er særlig lækkert at høre om, men jeg får sådan nogle sår, eller jeg krasser selv sår i søvn, når jeg sover. Fordi jeg får altid lidt sådan, Kasper, hvorfor krasser du lige, jeg sover der? Ja, jeg gør det, når jeg fucking sover, mand, og jeg har prøvet fucking alt, og jeg vitterligt alt. Piller og handsker og jeg ved ikke hvad, og blodprøver og alt, men altså nu, det her creme her, det fjerner det heldigvis rimelig hurtigt, det der sår. Så det skal jeg i hvert fald lige hjem og lege med, få mig smurt ind i jo, så man kan sige det. Den der derovre, den kører toget, så du hører. Jeg kan måtte heldigvis ikke køre inden, at den her kører. Så jeg ved ikke at gå hele vejen tilbage for at hente den. For at nå den, hedder det. Jeg fatter ikke, hvordan så holdt over munden. Jeg fatter ikke, hvordan jeg kunne få det så dårligt. Det er bare her i løbet, da jeg vågnede op her til morges, lige vågen siden, så lå jeg sådan lidt, nej, jeg var stadig lidt træt, og var ikke så frisk og sådan noget. Jeg havde det ikke dårligt. Så da jeg vågnede op anden gang, der var det bare, alt var bare røget ud af mig. Og alt luft og alt energi og det hele, så jeg har først lige fået mig knoklet op nu her. Så nu skal jeg bare hjem og få det der fucking creme på os. Så ved jeg ikke, hvad fanden jeg gør for at få det lidt bedre, det ved jeg ikke. Jeg aner det ikke. Jeg føler bare, at jeg bliver endnu mere smadret af bare at ligge nede. Jeg finder ud af det. Fuck, jeg er ved at dø af kulde, og jeg ved ikke, hvis jeg ikke overlever det her, I gør. Så håber jeg, at I ser den her video, så den der finder det her klip her, fuck det, vi så ved nu. Der var 20 minutter til bussen kom, så jeg satte mig lige ind på McDonald's. Det var det eneste, der man kunne sidde. Det var rimelig hårdt at modstå, men jeg fik ikke købt noget, så jeg har ikke været udsundet endnu. Jeg har kun spist det her i dag, og det er seriøst. Det er ikke hvor sundt det er kun at få sådan en her på en dag. Det er nok ikke det smarteste. Men jeg kan ikke få andet ned. Jeg kan ikke få mere ned. Skal jeg da for mit hoved, det bare koger helt vildt lige nu. Lige for at fryse, jeg lukker bare ud. Jeg står udenfor uden handsker, men mit hoved det koger som om, at jeg ved det ikke, en sauna eller sådan noget. Hvor er der? Men vi er snart over ved min mor nu. Så skal jeg bare ind. Har det der skide fucking lortecreme på? Okay, det er ikke lort, det er dejligt. Det virker. Og så jeg har, hvad er det, så finder jeg lige ud af. Jamen,
Jeg er helt rundt på gulvet lige nu, mand. Jeg håber, I forstår det. Hold kæft, mand. Det kom bare ud af intet, synes jeg. Jeg synes, jeg havde det fint nok i går. Det der lys, der det ser forholdsvis nøjeren ud. Åh, vi er snart hjemme. Dejligt, dejligt, dejligt. Sygekåren, jeg går midt herude, hvor man kan ikke se en pind for sig. Du kan jo tale. Eller, ja, okay. Så kommer jeg gående, så kan jeg sådan fornemme, der kommer en imod mig her også. Fik jeg lidt nøje på, så gik jeg bare sådan, du ved, så passerede vi hinanden, og så kigger han sådan på mig, og så sagde han sådan, hej bro. Og så tænker jeg ikke over det, men altså, han snakker ikke i telefon, så jeg tænkte, går det ikke, I bare videre, ikke? Og i stedet for at sige, jeg havde ikke bro, jeg tænkte ikke lige over det. Og gik jeg videre, så kom jeg til at tænke på, at han måtte nok have fået mere nøje på, over jeg ikke sagde noget som helst, bare kigge på mig og gik videre. Jeg ved ikke rigtig, hvem der har fået mest nøje på der. Jeg fik i hvert fald lidt. Nu er vi snart endelig hjemme, mand. Så, nu har jeg fået det her creme så meget ind. Altså, jeg ved godt, der er mange af jer, der vil prøve at skrive noget med far, fordi I søde og gerne vil hjælpe mig og sådan noget, men jeg har videre lidt prøvet alt med det her, og det kommer altid på det her tidspunkt om året, så bliver det er i hvert fald der, det er vildest. Og jeg ved ikke, om det er noget med vejret og sådan noget, så når jeg sover, så klør det, og jeg ved det ikke, men jeg har haft det stort set hele mit liv, så det er ikke altid, jeg har gjort noget ved det, men nogle gange bliver det bare ekstremt, og det er det blevet lige nu, hvor jeg ikke kan bevæge min ene arm stort set, ikke få tøj på og sådan noget, fordi at det gør så ondt, i hvert fald ikke alene, jeg skal have hjælp til det. Så ja, jeg bliver halvt handicappet af det her nogle gange. Nu skal det bare lige suge ind det her, og så tror jeg, jeg skal tage det på igen i morgen, så det er sindssygt noget kraftigt noget det her, men ja, det var meget rart lige at komme hjem og få det på. Jeg ved ikke hvorfor, jeg føler lidt, at jeg har fået lidt bedre, men det ved jeg ikke, om det var fordi jeg bare lige har kommet ind og sidde nu eller sådan noget, men jeg ved det ikke. Jeg er lidt rundt på gulvet i dag. Jeg tror, jeg smækker noget happy musik på, så det ikke bare bliver sindssygt deprimerende og en sygdomsflok, og min hud er fucked, og jeg er ved at dø. Jeg er ikke ved at dø, men vi smækker noget happy musik på, fordi jeg ikke er ved at dø. Lad os gøre det. Klokken er 9, og jeg falder i søvn her på sengen her, så jeg tror bare, jeg sover videre. Og så må jeg stå op noget tidligere i morgen. Jeg kan mærke, at jeg er lidt rød i hovedet, men jeg er ikke ondt i hovedet. Jeg er bare sådan lidt rundt på gulvet egentlig, men jeg håber, I er nødt til at se med, og så må vi ses i morgen, ikke? Jeg håber fandme, jeg er rask i morgen. Jeg overgår det ikke til her. Vi skal til København i morgen. Det bliver spændende. Vi ses, ikke? Hej hej.